Jeg bor her på Kærvænget, og det har jeg gjort i 19 år. Og jeg synes, vi ser sådan lidt for lidt til hinanden herude. Hverdagen er jo tit sådan en grå og trist og kedelig en, specielt her i vintermånederne, ikke? Så jeg skrev til IKEA, at jeg synes, at vi så lidt for lidt til hinanden herude på Kærvænget. Der var lidt mørkt og lidt trist her i vintertiden. Så jeg synes, det kunne være rigtig hyggeligt at bringe lidt liv i gaden, så vi kunne se, hvem der egentlig bor på den anden side af hækken. Jamen, jeg har været rundt og delt en indbydelse ud, som IKEA har lavet. Været rundt og stemt dørklokker i hele Kærvænget, for at fortælle mig lidt om, hvad det var for noget. Det kunne gå hen og blive et hyggeligt arrangement, hvis de to må komme. Så nu må vi så se, om de så også møder op. Det håber vi jo. At hverdagen også godt kan bruges til noget. At det ikke bare er noget, der skal overstås. At man godt kan bruge et par timer sammen med sine naboer. Med, ja, vi kan lige mødes og spise, og vi kan lige hjælpe hinanden. Folk modtog det meget positivt. Så jeg er egentlig fortrød, at jeg ikke har gjort det for længe siden. Fordi det behøver jo ikke at være stillet an i flere dage og forberedt. Men at man bare løber sammen en gang imellem. Ses lidt.